YouTube, så er vi tilbage igen, og det er 11. december. Jeg har været nede og farme min helveste masse nede ved, hvad er det den hedder? Enderman Farm. Så jeg har en masse lavet, fordi at jeg har lige, ja. Lad os bare sige mig og Nicolaj, vi skulle ned ad lang gang. Og så bruger vi Enderpulse, og så spawner jeg selvfølgelig op i muren og dør, og så mister jeg alle mine ting. Og jeg kan ikke få dem igen. Så nu er det i gang med Enchant, så lad os se, hvad får jeg her? Protection 3 og Unbreaking 3. Okay, det var sådan lort jo. Hvad får jeg her? Unbreaking 3. Ja, okay. Så Enchant med den der, Protection 3. Kun for helvede noget lort. Fire Protection, okay. Det er noget lort, jeg får. Respiration, Unbreaking. Okay, det er så okay nok. Så Blast Protection, Aqua Affinity. Skålen, Efficiency. Ah, okay, hold kæft noget lort. Efficiency. Oh. Unbreaking 3 og Efficiency EV. Hold nu kæft, det er noget lort der. Og så lad os prøve at se, hvad vi kan få af bøger her. Power EV. Smite EV. Punch it. Fire Protection 3. Okay, så lad os prøve at se, hvad vi kan få lavet det her nu. Så hvis nu lige vælger at combine de her to. Og der skal vi have punch på. Det kan man ikke. Smite. Vi har kommet ned en stige. Det er kedeligt. Ja, for jeg ved ikke, hvor det fører hen til, så... Unbreaking. Og gør et eller andet, så det gør så meget. Se. Står der smadre? Glasflasker. Med XP? Og med vand. Hvor var så ikke hørt for lidt? Kan du høre dig ikke? Ej, det er fandme trist det der. Okay, der ligger en hævesmasse af, hvor det er safe endnu. Lad os lige få lavet det her, så går vi i gang igen. Jeg tror, det er fint nok, det er. Eller hvad? Ja, hvad for noget? Efficiency, den kan vi godt have, ja, den kan vi ikke have. Så hvad kan vi godt have med? Fortune kan vi godt have på den. Fedt at få en skjort på. Okay,
fedtefrø. Og så var det. Og den skulle der. Ja, i fysisk siden, der skulle. Okay, hvad fanden var det så? Fedt at få en IV skyld, der selvfølgelig på skolen. Og det kan man jo sådan her stadig på, som TS server. Hvad? Når det bare meget over på en TS server, som jeg ikke bruger, har jeg ikke skal bruge til en skid. Har du med? Har du noget? Nej, det har du selvfølgelig ikke. Noget hvad? XP. Ja, du har det. Ja, men det hjælper ikke mig noget. Næh. Men ja, det må så være sådan, at det skal være. Nå, skal vi komme i gang med at få set noget, Nikolaj? Uden du ikke? Nej, vi skal i gang nu, jo. Inden dagen er omme. Ja. Jeg skal lige smage sig til 4 stacks. Ej, nu stop, Nikolaj. Kom nu. Så skal jeg også sige en chance. Det kan jeg bare gøre. Nej, du har jo fucking gode ting, ja. Hvad har jeg for en god ting? Ja. Jeg har en Boom Power 3. Ja. Det er svært med fucking sharpness. Ja. Men du har godt udstyr. Ja, nej. Men jeg har fucking godt udstyr før, men lad os nu komme i gang. Det. Gode på, Mule, man. Der mangler én stack, man. Men med en charne for, du kan få også en charne i morgen, så. Ja, eller en af de andre dage, for nu skal vi bare i gang. Men nu har jeg faktisk noget andet, når jeg vil vise dig. Inden vi går op og bygger. Men når, hvis du kommer lige om lidt, så kan vi have noget at bygge i dag. Ja. Godt, så kom og se. Er der noget herinde? Næ. Hvad er der nu? Fire. Kan jeg gøre lige nu, hvad jeg tager nu ud om? Prøv lige at se, hvor fedt du har lavet det der. Var det ikke fedt? Kom bare lige ud til det her. Nej, vel? Er det meloner? Nej. What the fuck? Det er det ikke, det er græskar. Hvor er de grimme? Ja. Nå, skal vi gå op og bygge? Så vender vi tilbage lige om lidt, dudes. Nå, vi er i gang med en speed build. Hej hej.
hvad så der YouTube, så er vi tilbage igen. Jeg håber, I kunne lide det, vi fik lavet. Så ja, hvad dag er det i dag, Nikolaj? Det er den 11. Og det er slut. Den er slut, desværre. Og i morgen, ikke også, ved du, hvad vi så er? Så er vi halvvejs. Vi er fucking halvvejs. Ved du hvad? Så er der kun én. Altså, fra nu af er der 1, 2, 3, 4. Og hvis vi klarer 4 dage mere, ikke også? Så er den længste julekalender, jeg nogensinde har lavet. Fordi, lad os sige, det første år, ikke? Og nu har vi lige, nu laver vi en lang slutning her. Men det første år, ikke? Og jeg lavede en julekalender. Ja. Der gik min vens computer i stykker den 13. december. Og det var fredag den 13. Ja, okay. Ikke? Og så prøvede jeg igen sidste år at lave en. Der gik min computer også i stykker. Og jeg stod og skulle til lagen i februar. Så jeg fik travlt, men så derfor kender jeg historien faktisk for, hvorfor det ikke blev færdigt. Men i år siger jeg, der bliver det endnu vildere. Nej, men så i år skal det nok lykkes, tror jeg. Det vil Nicolaj i hvert fald hjælpe mig med, så det gør. Hvad du? Jeg er gang bedste for det i hvert fald. Så ja, men nu vil jeg bare sige mange gange sige tusind tak, fordi jeg er så med. Husk, like, subscribe, del. Hvad har du at sige, Nicolaj? Hvad siger du? Hvad har du at vil sige? Ikke noget. Nikolaj er en tavse type. Ved du hvad? Vi ses i morgen. Hej hej. Kirsten.